Nå, Cecilia, hvad er det, vi er sengmontering, du er på? Hvad er det, vi skal nu? Jamen, vi er på vej ned i Amazonas. Vi skal filme lidt spændende indhold. Så er vi ude i regnvejret nede ved Amazonas, og vi skal ned og filme. Det er den rigtige vej. Så prøver vi igen. Vi håber, at de er vandtætte, og der er ingen huller i, så vi ikke får våde bukser. Rigtigt. Så kom med, bare lad den køre. Bare lad den køre. Det suger jo bare benet her. Så er vi nede i Amazonas. Det er, det er en sjov fornøjelse. Det er en kold fornøjelse. Det er rigtig spændende. Der var vi nær væltet. Når nu forlystelsen ikke er i vandet her om vinteren, og nu er det jo faktisk forår, så er man jo nødt til at have vaders på, og så gå en tur igennem Amazonas. Hvis du vil se et spændende fakt her fra grønne i Amazonas, så hop over på vores Instagram og find videoen fra fredag den 13.